Kære landsråd, kære konservative venner. Danmark har været hårdt ramt af den økonomiske krise de sidste 2 år. Siden papkasserne blev båret ud af Lehman Brothers i september 2008 i New York, har vi oplevet, at vi har mistet 181.000 arbejdspladser i den private sektor i Danmark. At vores BNP faldt med næsten 5% sidste år. Eksporten faldt med næsten 11%. Og der er et underskud på de offentlige finanser i år på 80 milliarder kroner, og vi regner med et underskud næste år på 79 milliarder kroner. Det var alt sammen tegn på de udfordringer, som vores partiformand jo også skitserede. Udfordringer, som det kræver et langt, men også et sejt træk at overvinde. Der er også lyspunkter. Vi har en af Europas stærkeste økonomier. Produktionen går frem. Efterspørgslen stiger. Boligmarkedet har stabiliseret sig, og vi kan se, at privatforbruget er på vej op. Vi er så småt på rette vej. Men der er stadigvæk et gevaldigt stykke arbejde foran os, og det er et arbejde, hvor vi konservative spiller en nøglerolle. Der skal nemlig prioriteres, og der skal føres rigtig borgerlig politik. Vi skal være partiet, der holder igen på de offentlige udgifter, så vi fastholder en nulvækst i de offentlige udgifter også efter 2013, så den private sektor kommer til at fylde mere i forhold til den offentlige sektor i forhold til i dag. Vi skal være dem, der genskaber optimismen og troen herhjemme. Vi skal være garanten for ny vækst i Danmark. Hvordan gør vi så det? Ja, det gør vi først og fremmest ved at være mere konkurrencedygtige. Ved at føre en politik, som giver virksomheder, privatpersoner, erhvervsfolk lyst til og mulighed for at skabe arbejdspladser, vækst og dynamik i Danmark. Og der skal vi jo ikke glemme, at det er det private erhvervsliv, som finansierer væksten i Danmark. Som skal finansiere vores velfærdssamfund, vores dygtige politifolk, vores kompetente lærere, vores dygtige læger, sygeplejersker, plejeassistenter osv. De bliver hver en finansieret af produktion i den private sektor. Så derfor er der altså kun et velstående samfund, hvis vi har et velfungerende erhvervsliv i Danmark. Og hvis de holder op med at producere, skabe arbejdspladser, produktion i Danmark, ja, så har vi ikke noget velfærdssamfund tilbage i Danmark. Og derfor er det vigtigt, at vi har nogle pejlemærker for, hvad vi vil med vores samfund, når vi taler skatte- og erhvervspolitik. Først og fremmest skal vi sørge for, at vi får sat selskabsskatten ned, så det bliver nemmere at producere og investere i Danmark. Så skal vi have taget fat på iværksætterskatten, så der kan investeres i iværksættere og vækstvirksomheder i Danmark. Så laver jeg en strategi i efteråret, som betyder, at flere private virksomheder overtager flere offentlige opgaver. Alt erfaring siger, at når private virksomheder overtager offentlige opgaver, det kan være gartnerifunktioner, miljøopgaver, udlicitering af plejehjem osv., så bliver det altid billigere og som oftest meget bedre. Så derfor skal vi sikre os, at private overtager flere af de offentliges opgaver, så der bliver en anden fordeling af forholdet mellem offentlig og privat i et fremtidigt mere konservativt samfund. Men det er ikke nok med det. Vi bliver også nødt til at blive ved med at kigge på personskatterne. For selvom vi har sat personskatterne ned 3 gange, i alle de 3 perioder, vi har siddet i regering, og senest her i januar måned, hvor vi har sænket marginalskatten med 7,5%, den største skattelettelse i historien, så er der altså brug for, at vi tager yderligere fat. Vi har den helt klare målsætning, at man højst skal aflevere 50% af sin indkomst i skat. Vi har fået fjernet meget af det. Mange af jer kan huske langt tilbage til sidste landsråd, hvor vi stadigvæk havde en mellemskat på 6%. Alt det er jo fjernet nu. Så er vi kommet under vores ihærdige indsats, at vi er kommet ned fra en skatteprocent på nogle 60 til 56 i Danmark. Det er gode konservative resultater. Men vi skal altså endnu længere ned, så vi højst kommer til at aflevere 50% i skat. Og der skal vi holde fast i, at vi er partiet for dem, som gør en ekstra indsats. Dem, som skaber værdier til samfundet. Dem, der slider og slæber. Og det er dem, som har økonomisk brændstof til at holde velfærdssamfundet kørende. Alle de danskere, som står tidligt op om morgenen, som pukler og slider og slæber for at skabe et godt liv for sig selv og sin familie, de skal vide, at de har en forbundsfælle i det konservative Folkeparti. De skal vide, at det konservative Folkeparti kæmper deres sag.
Og vi vil gøre det endnu mere attraktivt at arbejde. Det er kerne konservativ politik. Det er konservativ klassik. Socialistisk Blok, Villy Søvndal, Helle Thorning-Schmidt, det er jo en politik, vi kender alt for godt. Den er også klassisk. Det handler om at øge de offentlige udgifter, sætte skatter og afgifter op. I deres sidste plan regnede de med at sætte skatter og afgifter op med 33 milliarder kroner. Det svarer til hver enkelt af jer familier, der sidder derude, til 12.000 kroner i ekstra skatter og afgifter med det samme, når socialisterne kommer til. Vi vil den modsatte vej. Vi vil sætte skatter og afgifter ned, så det bliver mere attraktivt at investere og udvikle i Danmark. Og der ved vi godt, hvad den socialistiske plan betyder. Det betyder tabte jobs. Det betyder tabt produktion. Det betyder tabt velfærd. Og det siger vi klart nej til. Vi vil ikke brandbeskatte danskerne. Vi vil belønne de slidsomme, de stræbsomme og de dygtige. Hvis Helle Thorning-Schmidt og Villy Søvndal kommer til magten, så vil de øge skatter og afgifter. De vil pumpe milliarder i den offentlige sektor, så den vil svulme op, og tage kraften væk fra den private sektor, som skal finansiere vores velfærdssystem og finansiere via kræfter til at sætte skatterne ned. Så vi siger blankt nej til den socialistiske plan. Vi går ikke med til, at den offentlige sektor skal være større. I forvejen er vi det land i verden, som bruger flest penge på service af alle OECD-landene, og der vil vi altså have den procentdel ned. Og det er derfor, vi har skitseret, at vi vil holde nulvækst i den offentlige økonomi, også videre end 13. Så når jeg hører, at Socialdemokraterne og SF vil skrue op for det offentlige forbrug med lånte penge, så spiller de jo altså hasard med dansk økonomi. Og det er et spil, som de ikke får os med i. Fordi vi er først og fremmest den ansvarlige parti, som lige nu har en kæmpe opgave foran os. Vi skal være med til at styre Danmark trygt igennem den internationale krise. Der er ikke nogen, der er bedre egnet til det end os. Det er nu, der virkelig er brug for konservativ politik. Der er brug for en politik, der belønner dem, der kan, vil og tør. Dem med drømme, håb og ambitioner. Det er deres vågemod, vi har brug for, og det er den dristighed, som vi skal påskynde som konservativ. Socialisterne tror jo, at det bare handler om at skære samfundskagen anderledes. De tror, at hvis alle får lige store stykker, så er verden perfekt. Jeg siger nej, fordi så er verden gået i stå. Det drejer sig altså om at bage en større kage, så vi alle sammen får noget mere at spise. Det er rigtigt, at vi også i det Konservative Folkeparti har været en hård tid igennem. Ikke særlig rare meningsmålinger, kloge kommentatorer, der kommer med rigtig mange gode idéer. Men hvad er realiteten efter 9 år i regering? Vi har skaffet et væld af konservative resultater. Aldrig har vi fået sat skatten så meget ned, som vi har. Aldrig har der været ført en så stram og effektiv retspolitik. Aldrig er der blevet opereret så mange i vores sygehus. Aldrig har der været så meget fokus på fagligheden i folkeskolen. Og i det hele taget har vi haft fokus på reformer, senest lige før sommerferien, hvor vi fik gennemført en fuldstændig kopi af konservativ dagpengepolitik, hvor vi fik sat dagpengeperioden ned fra 4 til 2 år. Så vi har skaffet et væld af gode resultater. Og der ligger også gode resultater og venter på os, på trods af de dårlige meningsmålinger og kloge kommentatorer. Jeg husker tydeligt et landsråd, jeg var til som KU'er, da Poul Schlüter han var statsminister. Meget aktiv KU'er som generationen herovre. Og der sagde han sådan nogle bevingede ord, da vi alle sammen tog hjem, og der var meningsmålingerne ført også relativt dårlige, og der var frustrerede folk, som gjorde sig kloge på, hvad Schlüter han skulle gøre som statsminister. Og så sagde han meget smart til os alle sammen, da vi tog hjem, at ja, det kan jo gå op, og det kan jo gå ned, men det skal nok gå alt sammen. Og sådan føler jeg det også nu. Fordi at den økonomiske krise, det er også en mulighed for os konservative til at vise ansvarlig reformpolitik, ansvarlig økonomisk politik, og det ligger i hjertet hos os alle sammen, så vi har alle muligheder for at gå ud og præsentere konservativ politik. Jeg mener, vi skal gribe den mulighed. Lad os hjælpe hinanden med at føre en stærk, solid konservativ politik i et stærkt konservativt parti. Tak skal I have.